Omstigning til paradis. Og ind i varmen, frøken. Tak for det. Må jeg gerne lige stille varmen hernede? Ja, den opper vi. Tak for det. Nå, hvor skal du hen? Jo, jeg skal besøge min tante. Ja. Hun bor i Fredericia. Det må da være pragtfuldt for tante at få besøg af sådan en sød ung pige. Det ved jeg ikke rigtigt. Åh, det ved jeg. Nå. Du, hvis jeg nu stikker dig i smil, gider du så ikke åben for varmen? Du fryser rigtigt, hva'? Ja, det er sørm koldt derude. Jeg hedder Jørgen. Hvad hedder du? Jeg hedder Lone. Mm. Jeg er lidt rusten i mælet, skal jeg sige dig. Jeg har været ude og sælge bøger. Ja. Jeg har solgt et helt leksikon til formiddag. Ja. Du ved, der skal jeg snakkes lidt for at blive af med sådan et 25 bind. Ja. Er du sådan en, man kalder repræsentant? Ja. Ja, ja. Jeg faktisk. Jeg rejser. Ja. Må jeg ikke bære noget saftevand? Jeg blev smidt ud derfra, fordi... Nej. De er som om, fordi jeg stak ikke færdig så meget. Hver gang vi skulle nogen sted. Og bordbøl skulle altid sidde. Gud til ære og os til gavn, så får vi mad i Jesu navn. Hvad er det for noget? Så kan vi... Er der nogen af jer, der har set Lone? Nej. Heller ikke nej, fordi... Nej. Det er ikke over på værelse. Hvad? Det bliver jeg over. Jeg har været derovre, men jeg har ikke set det. Du var ikke op på værelse, Nej. Er hun ikke gået i byen? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke set hjemme. Jeg må komme op og få noget at spise.